Hej. Hej. Velkommen til. Det er godt at se dig. Tak. Så tænker jeg, at vi har den her kjole. Ja. Og så har vi den her jakketøj ud over. Og så tager vi de her sko til. Mm. Og så de her strømper. Ja. De er ret fine. Og så det her undertøj, ikke? Ja. Ja. Så kan vi bare ud og finde nogle brystproteser. Ja. Og så kan du se de her forskellige brystproteser. Jeg tænkte faktisk lidt, at vi skulle bruge dem her i dag. Ja. Ja. Fordi de som har den her kavalergang, og ellers er der også nogle lidt store i det. Mm. Og så har jeg den her model også. Og der er klæber bagpå. Mm. Så tænker jeg, at vi tager den her. Okay? Cool. Yes. Så vi jo lige gå i gang med det her make-up. Starter vi lige med dækker skægvækst. Ja, det er så fint. Det giver altid fint. Så har vi lidt af det her mørkere farve. Så kan jeg lige lave noget eyeliner. Så hvis du lukker øjnene. Den passer også langt bedre, ja, må man sige. Det er rigtig fint. Ja, så ser det godt ud. Bestemt. Yes. Godt, så skal du sætte dig lidt frem på stolen, og lidt på kanten, og så lidt med siden til. Ja. Så skal du rette op i ryggen. Yes, og så tager vi lige hænderne sådan her. Ja. Og så sidder du bare stille, indtil jeg siger noget andet. Så må du gerne kigge lidt nedad. Så kigger du nedad her. Sådan her. Ja. Og så kan vi rette den her. Sådan her. Ja. Så kigger du herovre.
så kigger du lidt ned den vej. Ja. Ja. Og så kigger du herop på mig. Og så slapper du dig i panden. Yes. Så prøver vi at se det andet. Yes. Så. Så. Yes. Og. Så. Ja, så prøver vi lige, hvor du sidder. Dejligt at se dig igen. Kan du have en rigtig god dag? Vi ses. Hej hej.